pynter sit musehjem op. Ved vinduet stiller han en julemand, over pejsen en rød julesok. Julemusen Sebastian skal passe på, hvor han går, for nissens kat er en Laban, dens livret er muselår. Pas på, pas på, pas på, pas på, pas på, pas på. Se, der løber han. Han klarede den. Når december begynder, så er han så glad. Han spiller musik. Når december begynder, så er han så glad. Han spiller musik. Julemandens kone, hun står i køkkenet dagen lang, og julemandens kone, hun synger altid samme sang. Flæskesteg, andesteg, nøddesteg, risengrød, nisseøl og kalkun. Store kleiner, små kleiner, brunkager, pebernødder, honninghjerter, rissalamang. Stor. Se, sneen falder, julemanden kalder. Det er kanen, som er på vej hjem til dig. Iskrystaller glimter, fuglene forsvinder. Det er vinter, som er på vej hjem til dig. Han var ikke alene, han kunne nu jo dele juleglæden ud. Sammen var de julebringerbud. Ja, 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 han fik julen tilbage. Han fik noget at holde af. Ja, julen den er fyldt med kærlighed. Åbne op og følge med. Det er jul. Ja, ja, ja. Det er jul. Sig det er jul. Det er jul. Er I klar igen? Det er jul. Kan du sige det er jul? Det er jul. Det var godt. Det er jul. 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 Godt. Hvad mangler vi så? Stjerne. Kan du lade være? Det må du ikke. Man skal vente til juleaften. Er det ikke rigtigt? Jo. Ja, hvis du ikke må få en gave, så må jeg heller ikke, og også den anden vej rundt. Hvad nu, hvis der aldrig bliver jul? Ja, du siger noget, men vi skal først finde ud af det, når det er, vi har mødt alle dem, vi skal møde. Og nu har vi mødt noget, der var grønt, og hvad mangler vi så? Noget, der dufter godt, og noget rødt. Og så var det noget, der var rigtig hurtigt. Op og stå, så skal vi ud og møde dem. Er vi klar? 3, 4. Men hvis vi skal nå det i dag, så skal vi have lidt mere fart på.
spændt fast. Det gør frygtelig ondt i 12. knast. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Det er dernede, den har ondt. Jeg har hovedpine hver en dag, for stjernen klemmer og giver ubehag. Når I alle sammen danser, så vil jeg danse med. Når I alle sammen smæsker jer i lækker julemad. Jeg vil gerne være med til det hele. Jeg vil gerne være med til at dele juleglæden ud. Det eneste ved julen, som jeg rigtig godt kan lide, det er, når alle mennesker rigtig får at se. Når lysene bliver tændt, og alle venter spændt. Ja, så føler